Hej, mit navn er Torben Kåge, og jeg er grundlægger af Running with No Legs. Og i dag har jeg besøg af professor emeritus Knud Illerys, som blandt andet har været tilknyttet Danmarks Pædagogiske Universitet, hvor han har haft en særlig interesse for lærings-, motivations- og kvalifikationsteorier, herunder også livslang læring, blandt andet i arbejdsliv. Og i dag vil jeg rigtig gerne dykke ned kort i din baggrund, en definition af transformativ læring. Hvad det er for nogle tendenser, vi ser i transformativ læring i øjeblikket, og hvordan vi kan bruge det i arbejdslivet og livslang læring i den forbindelse. Og hvad det er for nogle muligheder, det åbner op, og hvad for et ansvar, der følger med. Hvis vi også kan nå, hvad det er for en motivation, der har drevet dig i dit arbejde, så kunne det være en fin sløjfe lige at få med. Men det ser vi, om vi kan få drejet ind på et eller andet tidspunkt. Så tusind tak, fordi du kom i dag, og jeg glæder mig rigtig meget til den næste halve time, 40 minutter, som vi har sammen. Men kort om din baggrund, vil du sige lidt om det? Ja, der kommer jeg så også ind på nogle af de ting, du snakkede om. Jeg skal vel begynde der, at da jeg gik i skole og blev sådan en 14-15 år, der begyndte jeg, altså jeg kunne sagtens følge med, altså, det var ikke det. Men jeg begyndte at få en oplevelse af, at jeg spildte min tid. Og derfor så gik jeg ud efter 10. klasse og kom i lære i et rejsebureau og blev uddannet i rejsebranchen. Og der arbejdede jeg så i 11 år. Men da jeg blev 26-27 år, så fik jeg lige behov for at komme videre med mit liv, og så ville jeg gerne på universitetet. Og for at komme ind der, så skulle jeg gå på et 2-årigt studenterkursus. Det meldte jeg mig så til. Det var der, jeg fik en oplevelse af, at uddannelse kan altså være en enorm mængde spildtid. Jeg var vant til at arbejde mindst 8 timer om dagen for fuld kraft. Og nu sad jeg der 6 timer, og i hver time var jeg kun aktiv i nogle få minutter gennemsnitligt, samtidig slet ikke. Og det jeg lærte på sådan en dag, det kunne jeg jo have lært på en halv time ved selv at sidde og studere det. Jeg begyndte, altså, hvad er det, der foregår? Hvad er meningen med det? Og hvem er det egentlig, der har bestemt, at vi skal lære det, som vi bliver undervist i? Hvorfor er der ikke noget, der handler om den verden, jeg lever i? Hvorfor er det alt sammen noget, nogle andre har bestemt? Og noget af det kan jeg godt se, jeg kan bruge til noget. Størstedelen af det ved jeg ikke, hvad jeg skal bruge til. Og så var det altså, at jeg fik den måske lidt fantasifulde idé, at hvis man virkelig vidste, hvad der sker, når man lærer noget, så kunne uddannelser måske blive tilrettelagt lidt mere hensigtsmæssigt. Og det førte så til, at jeg begyndte at studere psykologi, da jeg havde fået min studentereksamen. Og det var lige efter studenteroprøret i 68, der var rav i den derinde. Og det startede med et 3-ugers introduktionskursus, som de ældre studerende havde lavet. Og der lærte jeg noget. Er du galt, mand? Det var noget helt andet. Så kom vi ind i den almindelige undervisning, og bevares, det var bedre end på studenterkursus. Det meste af det, der foregik, var dog meningsfuldt for mig i hvert fald. Men jeg fik jo også den oplevelse af, at når vi kom ind på noget, som jeg synes var interessant og vigtigt, så skete der en hel masse ting. Og samtidig så blev der gennemgået noget stof, som bevares. Det kunne måske godt være interessant, men det var ikke lige mig, ikke? Og så skidte der knap meget. Og så begyndte jeg altså at interessere mig systematisk for læringsteori. Og
det meste læringsteori dengang, det var sådan noget behavioristisk, noget med belønning og straf og læring af ganske små ligegyldige ting. Der var ikke noget med, hvordan man udviklede sig som menneske. Men der er så ved hjælp af i første omgang råd fra ældre studerende, og så fik jeg en lærer, der om jeg så må sige, virkelig var på linje med mig. Og så begyndte der jo altså at ske ting og sager. Jeg bliver lige nødt til hurtigt at spørge, i den proces fra at have arbejdet i et rejsebureau og skulle over og begynde at studere, der tænker jeg, at det må have skabt nogle bølger på hjemmefronten. Altså, jeg tænker måske i forhold til familien, at du må have fået noget opbakning eller noget drivkraft i den retning. Altså, det brud med rejsebranchen faldt sammen med, at mit daværende ægteskab blev opløst, og vores fælles barn var hos sin mor. Og jeg havde virkelig sådan en oplevelse af, at nu startede jeg forfra. En anden side af sagen var, at jeg havde noget baggrund, der gjorde, at alt hvad der hører til den grundtvigianske skoleverden, og alt hvad der hører til Freud og psykoanalysen var områder, jeg havde nogenlunde følging med. Og det var selvfølgelig et stort forspring i forhold til så mange andre. Var det din bedstefar, der var leder af en større uddannelsesinstitution? Min oldefar, havde i det meste lige ved 40 år en friskole på Fyn. Han fik 10 børn, hvoraf de 7 blev undervisere i forskellige retninger. Min mormor, som jo altså var hans datter, var på det første hold af husholdningslærerinder, der blev uddannet i Danmark i det hele taget. Og hendes mand var kommet til friskolen der som hjælpelærer, og var altså seminarieuddannet, og kastede sig jo et senere hen i meget høj grad over uddannelser i gymnastik og idræt, og endte op som leder af Statens Gymnastikinstitut, som det hed dengang. Altså i den uddannelse, som på det tidspunkt alle folkeskole- og gymnasielærer skulle igennem, hvis de skulle undervise i det, vi kaldte gymnastik. Wow, og der er jeg jo selv uddannet fra, så det er jo en virkelig sjov historie. Den rejse, du har været på, har jo bragt dig mange forskellige steder hen, og her i de sidste par år har du så koncentreret dig i høj grad om transformativ læring i et vist omfang. Vil du komme lidt ind på en definition af transformativ læring, hvis du mener, der skal en lille optakt til det, så er du velkommen til at inddrage den? Nå, men jeg vil sige, at jeg definerer og har været primus motor i at indføre den definition af transformativ læring, er læring, der indebærer en ændring i elementer af den lærendes identitet. Begrebet blev indført i 1978 af en amerikansk professor i voksenuddannelse, der hed Jack Mesirow, og han definerede det som en ændring i den lærendes meningsperspektiver. Og det er jo så altså en meget uddannelsestypisk definition. Det drejer sig om meninger og forståelser. Det relaterer sig til det faglige indholdsmæssige, hvorimod den definition, som jeg nu altså er gået ind for, er bredere, fordi identiteten omfatter godt nok de meningsperspektiver, man har, det man mener om dit og dat, om politik og religion og menneskelivet i det hele taget. Men når man kommer
kommer ind på disse brede emner, så kommer det personlige, det følelsesmæssige, det oplevelsesmæssige i langt højere grad ind i billedet. Det skal siges, at der eksisterede helt tilbage til Freud, kan man sige, observationer og forskning omkring det samme. Hos Freud hed det katarsis, der betyder renselse, og det var altså den renselse, der finder sted, når man slipper af med de traumer, man på en eller anden måde har fået ned over sig eller er løbet ind i. Senere hen hos en meget kendt amerikansk såkaldt humanistisk psykolog, Carl Rogers, han definerede det, han kaldte det signifikant læring, men hvis man går nærmere ned i hans definition, så er det faktisk fuldstændig magen til min. Og det han jo så sagde så flot senere hen, det er den ene slags læring, det er ved at beskæftige sig med. Basta. Det er jo i øvrigt dybt uenig i, fordi jeg mener, man får ikke ændret sin identitet, fordi man lærer matematik, eller fordi man lærer cykle, eller hvad det nu kan være. Og det der er en meget vigtig læring alligevel. Så det er ikke tværtimod. Messiaen, som jeg nævnte før, han har været på vej ind i det samme med, at det er det eneste, der er ved at beskæftige sig med. Det er jeg dybt uenig i, og jeg har arbejdet meget for at lave en sammenkobling mellem almen læringsteori og så den plads, som transformativ læring har i den helhed. Og der må jeg sige, at det er der ikke meget forståelse for i Amerika. Men i Europa, der er der bred enighed om, at det er vigtigt. Og den plads, du taler om, som transformativ læring passer ind i, eller skal udfylde, hvilke tendenser ser du i øjeblikket, at det bevæger sig hen imod? Jamen, der er ingen tvivl om, at når Rogers i 1950'erne ikke kom nogen vejen med sit begreb om signifikant læring, og når Messiaen i 1978 fik et gennemslag, sådan wow, så er det fordi, at der i løbet af den generation, der er imellem den, er sket nogle samfundsmæssige ændringer, der gør, at vi alle sammen har brug for, i alle faser af vores liv, at kunne ændre vores identitet, at kunne tilpasse os en verden og et samfund, der er i stadig bevægelse. På Rogers tid op igennem 50'erne og 60'erne, der var det et ideal at have en stabil identitet, at være den samme, at man kunne stole på, at den og den person havde de og de holdninger, de og de meninger. Og det var den almindelige opfattelse af den identitet, udviklede man i sin ungdom og eventuelt gennem en lidt længerevarende uddannelse, men i midten af 20'erne i hvert fald senest, så havde man en identitet, og den kunne man så styrke og udbygge, men i princippet kunne man leve på den resten af sin tilværelse. Hvis man stillede op på den måde i dag, så ville man jo blive betragtet som snæversynet, indskrænket, selvtilfreds, og jeg ved ikke hvad for nogle skældsord. Der stilles krav til os alle sammen i dag, om at vi udvikler os gennem hele livet. Og der er psykologiske retninger, der går så vidt, så de påstår, at der ikke findes nogen identitet, fordi det er noget, der hele tiden svømmer i samspillet med de ting, man gør, og de mennesker, man er sammen med. Det mener jeg er en forkert forståelse. Jeg mener, at vi alle sammen har brug for at have et eller andet, som man oplever som sig selv. Altså en identitet, og derfor bliver det for mig et ideal, der
fører igennem hele tilværelsen, at man er i stand til at beherske en stadig balance mellem det stabile, mellem stabilitet og nyudvikling, ændringer, fleksibilitet, for nu at bruge det moderne slagord. Og se i forhold til det samfund, der er, og de mennesker, der er derude, og forholdet mellem fleksibilitet og stabilitet. Hvordan ser du så transformativ læring kan understøtte det, så folk i høj grad kan være fleksible, men også kan stå fast, når der er behov for det? I hvilket sammenhæng kan du se transformativ læring understøtte det? Ja, altså det er vigtigt, og det er svært. Men især hvis man er underviser eller støtteperson, vejleder i en eller anden slags, skal man jo være opmærksom på, at en grænseløs fleksibilitet er det samme som en usikkerhed på tilværelsen, hvorimod transformativ læring gerne skulle føre til, kan man sige, gennemtænkte, gennemarbejdede, gennemoplevede identitetsændringer, som man kan identificere sig med, og dermed altså skabe en ny form for stabilitet på et nyt grundlag. Hvis man bare kører ud i, at man ændrer sig hele tiden, så kan identiteten ikke følge med, og så bliver det usikkerhed, alt for lidt bevægelighed. Der er mange unge mennesker i dag, som hvor fleksibiliteten dominerer i den grad over stabiliteten, hvilket så betyder, at man bliver på en eller anden måde usikker, i værste fald nærmest retningsløs i sit forhold til sig selv. Og på den måde så understøtter lærerens, støttepersonen, vejlederens tilgang til læring, altså også den udvikling, som de unge mennesker, de bevæger sig ud i retning af. Ja, lærerens rolle, eller vejlederens rolle, er jo et meget vigtigt og ganske vanskeligt spørgsmål i denne sammenhæng. Man kan ikke undervise i transformativ læring. Transformationen er noget, der sker hos den lærende. Men man kan skabe situationer og komme med input, forslag, der kan facilitere mulighederne for transformativ læring. Og der får man så som underviser eller vejledninger en opgave, man må tage på sig i retning af, om jeg så må sige, at rationere den mængde tilskyndelser til ændring, som man, om jeg så må sige, lægger på bordet, for at den lærende eller de lærende skal tænke over deres tilværelse og træffe nogle valg og samtidig overskride nogle begrænsninger. Hvis det er situationen hele tiden, tænk bare en skoledag med 6 forskellige fag. Hvis man i alle 6 forskellige fag skulle flytte sig hver time, så ville man jo blive bims. Så der er to ting, en lærer skal være opmærksom på. Det ene, det er, kan man sige, mængden af input til at tænke videre, til at overskride sine grænser. Den anden er omkring, hvad er vigtigt, og hvad er mindre vigtigt for den person, jeg sidder overfor.
Og i den proces, så tænker jeg, der må være nogle redskaber, som læreren, eller som mennesker, der også engagerer sig i livslang læring i arbejdslivet generelt, kan gribe fat i for at være med til at facilitere den her proces. Ja, der kan man sige, at det er jo sådan set nogle grundlæggende, basale ting, det helt væsentlige er at skabe en tryghed. En tryghed i situationen og en tryghed mellem den lærende og vejlederen. Så er der også et meget vigtigt forhold, der drejer sig om fællesskab, om at der er mange af de her ting, der kan blive styrket både i omfang og i kvalitet, hvis det ikke bare er en til-en situation. Det er meget, hvor dygtig vejlederen er, hvor meget han eller hun har tjekket på det, så vil en gruppe, en større mangfoldighed, sætte flere nuancer på situationen og give den lærende et bredere perspektiv at relatere sig til. Så altså efter trygheden, så kommer det med fællesskabet, og så som det tredje trin, så kommer det med den styrende funktion, som vejlederen har. Det vil jo meget ofte være sådan, at den lærende har måske nogle udspil, nogle ting, som han eller hun gerne vil engagere sig i og interessere sig for. Vejlederen får så en eller anden styrende funktion, hvis denne person skal komme videre, så tror jeg som vejleder, at det ville være godt at komme med det form for faglig input og den og den form for tilskyndelse til hvordan man kan arbejde med det. Jeg synes, det er rigtig spændende at få grebet lidt om fællesskabet, og hvad det er for, du taler om progressiv og regressiv og kollektiv læring. Er der en kobling imellem det, som fællesskabet kan, og så det udbytte, der ligger i kollektiv læring? Ja, der er i hvert fald en kobling, og så kan man så sige nogle af de samme ting om fællesskabet, som jeg har sagt om vejlederen. Hvis fællesskabet, som man siger i nogle situationer, er udviklet med henblik på, at de, der deltager, ikke bare skal lære et fag, men skal komme videre med sig selv. Og hvis man kan få skabt en slags kollektiv enighed eller centrering omkring det der, så vil det kunne støtte den enkelte i meget høj grad. Det er den side af den transformative læring, som Messeborg i sine kurser har sat meget stærkt på. Det er altså ja, det er jo det, vi i Danmark i dag vil kalde PhD-kurser. Det er altså for folk, der allerede har en højere uddannelse, og de bliver så samlet på hold, hvor der godt nok er vejledere, og der er mulighed for faglig input, men hvor man også satser meget på, at de hjælper og støtter hinanden. Vil det også være i den sammenhæng, man kan det, hvor folk tager en MBA eller tager sådan mere virksomhedsrettede kurser, hvor også det vil være gældende, hvor folk har en baggrund, og så er det den kollektive, vi har nogle erfaringer og noget viden, vi tager mere? Det drejer sig blandt andet om, at på et ret tidligt tidspunkt i forløbet, at få konstitueret det fællesskab, få afklaret, hvad
gruppen som sådan har til fælles, og hvad de vil bruge det til. Og det skal op på bordet. Det udvikler sig kun sjældent af sig selv. Altså, hvis fællesskabet består af et fodboldhold, bare for at tage noget og sammenligne med, så er det indlysende, hvad det er, man er fælles om. Ja. Man skal forsvare, og man skal have bolden derop. Det er sådan set altså det samme, hvis man er på en virksomhed, eller hvis man bare er et hold på en uddannelse, der jeg for sig ikke har andet til fælles, end at de alle sammen gerne vil have den uddannelse, så må man definere det fælles grundlag. Sådan så, at der bliver en bevidsthed, og dermed også en vis ansvarlighed over for, hvordan man forholder sig til hinanden. Jeg kan godt fortælle dig en historie her, der har haft en enorm betydning for mig selv. Da jeg kom ind på det studenterkursus, der begyndte at blive et ret hurtigt frafald. Det er ikke almindeligt, eller bare ikke almindeligt, at mere end højst 50% af dem, der begyndte at komme igennem. Vi var to matematiske hold. Der var fire. Der var 24 i hver klasse, ja. Vi var 48. Og efter det første af de to år var vi 24. Så havde vi en lærer, og han var frak og provokerende, men jeg er ham dybt taknemmelig. Da han konstaterede, at de to klasser var slået sammen, så kom han ind og sagde, og jeg vil godt bede en kasse bajer på, at der højst er 8 af jer, der bliver studenter. Der fik han trykket på en kontakt. Vi holdt et klassemøde bagefter, og kom til at definere, at nu skulle vi stå sammen. Henvendte os til lærerne en af gangen og sagde til dem, nu skal I holde op med at spille os ud med hinanden. Vi ved godt, vi skal have karakterer, men det er ikke det, det skal dreje sig om. I skal undervise os på en måde, så flest muligt og muligt alle får udbytte af det. I skal bruge flere kræfter på dem, I oplever som svage. Og det fik vi næsten alle lærerne med på, og så lavede vi arbejdsgrupper, og vi lavede eksamenstræning, og vi brugte alle de fiduser mere end mindre det i tiden, som vi kunne finde på. Vi fik 24 studenter ud af. Wow. Og det var kollektivt. Ja. Og det er simpelthen fordi, at det skolesystem, vi har og havde, satte på en individualisering, og det er ikke læringsmæssigt, hensigtsmæssigt. Der er nogen, der kan profitere af det, men hvis man ser bredt på det, så er det rene spild af kræfter og energi. Så hvordan ser du, at lærere og undervisere, til dels også ude i arbejdslivet, at folk kan støtte op om den her proces og den her, det her læring, at muligheden for at bringe flest mulige mennesker videre, men også at de får flest mulige kompetencer, så de kan bringe sig selv i spil fremadrettet? Jamen det er, at spørgsmålet om fællesskab skal op på bordet, det skal være bevidst, det skal være noget, man vil, men det er også et spørgsmål om, hvem der bestemmer hvad, som regel er det faglige indhold på defineret i en eller anden overordnet ramme, men hvad af for eksempel i dansk litteratur, hvilke bøger vil vi gerne læse? Den slags ting bliver normalt afgjort af læreren og skal helst afgøres i forvejen, for at bøgerne kan blive købt hjem eller lånt. Men hvis man vil, så kan man altså sagtens organisere en masse af de ting, så der bliver en fælles interesse og en viden om den fælles interesse. Man skal ville den fælles interesse. Man skal dermed også være villig til at ofre nogle af sine egne kæpheste for at
alle kan være med i, i det, der foregår. Og når så vi har en gruppe mennesker, et fællesskab, som har, har besluttet sig for det, både fordi det tilgodeser fællesskab, men den enkelte finder også ud af, at der, der, er en, der er en stor gevinst for den enkelte i det her. Hvad er det så for, for muligheder, det, det åbner med sig, og hvad er det for et ansvar, der også følger med? Jamen altså mulighederne, det, det er det er sådan set helt enkelt. Man lærer bedre, man lærer mere, det bliver på et kvalitativt højere niveau. Det med ansvaret, det er, og det, det skal også op på bordet, det er en villighed i hvert fald et stykke hen ad vejen til at opgive sine egne specifikke interesser til fordel for noget, som der er bredere opslutning omkring. Der findes ikke, kan man sige, et, et bestemt balancepunkt der. En, en enkelt person vil sagtens kunne gå ret vidt med sine egne behov, uden at det går ud over de andre, hvis vedkommende ligesom er klar over, at når man altså så meget kan vi være enige om, og så har jeg nogle særlige ting, som jeg kan arbejde videre med for mig selv. Det kan sagtens lade sig gøre, og, og det kan være væsentligt. Nu er det meget forskelligt, hvis man har 11 på et fodboldhold, eller hvis man har 24 i en klasse, hvor meget de har til fælles omkring det, man laver på fodboldholdet. Der er, er man i princippet fælles om alting i en skoleklasse, hvor man kommer sammen med tilfældige andre omkring meget brede ting. Der er der selvfølgelig en meget større interessespredning i, i udgangspunktet. Men altså ikke større end, at, at man kan altid få en meningsfuld snak om, hvad der er den fælles basis. Og hvis der nu sidder nogen derude og tænker, at jeg vil gerne vide noget mere om transformativ læring, er der så en, en indgangsbog, eller er der et, et, et redskab eller to, som ligger frit tilgængeligt derude, som folk kan gribe fat i? Altså, hvis man er vejleder eller underviser, så er man jo som regel sat til at undervise i noget bestemt, der kan være meget snævert defineret eller bredere defineret, men det lærerens helt primære udgangspunkt her, det er at stille sig selv spørgsmålet, hvilken betydning har dette faglige indhold i disse menneskers tilværelse? Kan du komme med et konkret eksempel, hvor du har en, en oplevelse af, at der er nogle undervisere, der har stillet det spørgsmål, og bagefter har handlet på det? Ja, altså jeg oplevede det jo først meget stærkt, da jeg i 70'erne på det, der hed de erhvervsfaglige grunduddannelser, kom ud og arbejdede sammen med lærerne. Vi arbejdede for eksempel inden for levensmiddelområdet, lavede vi nogle ting. Og det er klart, at altså, læring i levensmiddelområdet kan være utrolig mange forskellige ting. Læreren måtte stille sig nogle spørgsmål. For eksempel skulle der være en vis mængde samfundsfag. Det var meget løst defineret. Der opdagede den lærer, jeg arbejdede sammen med, at hvis man tog udgangspunkt, når man kunne snakke om samfundet i, hvorfor er det så svært at skaffe en læreplads, så blev de på. Det ramte lige ind i hjertekuglen på dem. Det var det hele drejede sig om. Det er ret enkelt, det er ikke i sådan et tilfælde der at se. Så skal jeg komme et andet tilfælde fra gymnasiet, hvor jeg en dag sad og snakkede med tre undervisere i oldtidskundskab. Og de havde sat sig for
at stille det samme spørgsmål. Så havde de delt pensum op imellem sig. De havde deres specielt jo akademisk uddannet faglærer i det. Og så stillede de hinanden den opgave inden for disse områder, de havde defineret, at komme tilbage med en redegørelse for, hvad der fandtes i det område, som havde en eller anden forbindelse til elevernes livsverden. Og den første store overraskelse, de fik, det var, at de faktisk kom tilbage med temmelig lange lister over mulige emner, man kunne tage op. Og typisk altså emner i retning af, hvordan fungerede disse samfund, hvad betød det for de unge, hvordan var det at blive voksen i det gamle Rom, i det gamle Athen, helt tilbage i det gamle Egypten. Hvad ved man om det? Hvor ved man det fra? Vægmalerier i pyramiderne og Odysseen og alt sådan noget. Der kunne man jo ekstrahere en masse ting, der havde med unge menneskers livssituation at gøre. Så den næste overraskelse, de fik, det var, at da de begyndte at undervise ud fra det, de havde fundet ud af, så blev der for det første betydeligt mere engagement i klassen, og for det andet, så havde de det selv rigtig meget sjovere, fordi det, der foregik, pludselig ligesom havde fået et perspektiv, en mening. Og det tredje punkt, det var så, at karakteren i bureauet, det røg i vejret, oldtidskundskab er traditionelt det mest upopulære fag i gymnasiet, men det havde de, det var de kommet langt forbi. Ikke? Det er sådan nogle eksempler, hvor de fleste undervisere, de skal lige, om jeg så må sige, ryste hovedet lidt og tage sig sammen og tænke sig om, fordi de er så vant til at tænke ud fra faget, ud fra det faglige indhold, og hvad står der på side 1 og 2 og 3 i den her matematikbog, de tænker ikke ud fra elevers situation. Men hvis man lærer sig selv at gøre det, så har man altså taget et ret afgørende skridt i den retning. Og ville der være en bog eller to, du sådan ville anbefale, kunne være en indgangsvinkel, eller der kunne supplere omkring transformativ lære? Jamen altså, der findes, jeg tror ikke, der findes andet end den bog, jeg har skrevet om transformativ læring og identitet, der går i dybden med det emne på dansk. Hvis man læser engelsk, så er der masser af ting. Og er der noget, du vil anbefale der? Ja, der kom en bog i 2000, som en hel gruppe af amerikanere havde redigeret og skrevet i fællesskab. Messi Rover er jo så redaktør af den. Hvad hedder den? Vi linker til den som en undertitel på videoen. Det kan vi komme til bagefter. Det er nok efter min mening den mest anbefalelsesværdige bog, fordi senere hen er der udgivet en hel del artikelsamlinger med eksempler på transformativ læring i alle mulige sammenhænge, undervisning, arbejdslivet, foreningslivet, ulandsfrivillige, og jeg ved ikke, der er masser af eksempler, og der kan man sige, at altså for den enkelte vil der muligvis være nogle eksempler, der er meget interessante, men det, der sker med de bøger, det er let, at lige pludselig så bliver alting til transformativ undervisning, og så snart man gør noget, der er en lille smule anderledes, end man plejer at gøre, så skynder man at udnævne det til og være transformativ. Der kom så en artikel af en australsk kollega, jeg har for et par år siden, som virkelig satte noget i perspektiv, da han
påstod, at nu er vi derhen, hvor alt det, man i gamle dage havde kaldt god undervisning, det hed transformativ læring. Og det var meget præcist ramt. Derfor vil jeg gå tilbage til den bog fra 2000, fordi der, om jeg så at sige, der er emnet endnu koncentreret. Så tror jeg, vi både linker til den bog fra 2000, men måske virkelig også for at få sat transformativ læring i perspektiv, så denne her artikel, fordi det vil være muligt at kunne, kunne få sat lidt perspektiv. Det er rigtigt, men den artikel, den er svær at få fat på. Nå, okay. Den står i et amerikansk, eller jo, den står i... Nej, det er ikke engang sikker på, hvad tidsskriften kom i. Det har jeg altså. Det er noget, som man har på biblioteket ude på Danmarks Pædagogiske Universitet, som jo altså nu er en del af Aarhus Universitet, men det er nok også det eneste sted, man kan skaffe det. Yes. Jamen, jeg tænker, at vi om et kort øjeblik runder af, og jeg synes, det kunne være interessant at afslutte mit spørgsmål, der handler om, at hvis du sådan skulle tage én sætning, som man kunne tage med herfra, som er vigtigt, at et spørgsmål, man kunne stille sig selv, hvis man kaster sig ud i, eller tænker, at jeg skal prøve at arbejde med transformativ læring. Hvad er det så for et spørgsmål, som vil bidrage mest til den proces? Jamen, tænker du som underviser, eller som... Som underviser. Ja. Ja, begge ting kunne jeg godt sige. Jamen altså, som underviser, der er der overhovedet ingen tvivl om, at det vigtigste spørgsmål, det er at spørge, hvilke interesser, hvilken baggrund, hvordan tager det her sig ud for de mennesker, jeg har med at gøre som underviser eller vejleder. Sætte sig i den lærernes sted, og med det større overblik, som læreren derfor forhåbentlig har, derudfra kunne, om jeg så må sige, se, hvor er forbindelserne mellem der, hvor disse lærerne befinder sig, og hvor de gerne skulle hen med sig selv. Og i forhold til den lærende? Ja, i forhold til den lærende, der er det jo, kan man sige, en almen standsen op og tænke over, hvor er det, jeg gerne vil videre hen af med mig selv. I halen det, og hvem kan jeg gøre det sammen med? Ja. Tusind tak. Og tusind tak, fordi du bidrog til samtalen. Vi vil rigtig gerne have, at du kommenterer på denne her video, så der kan komme en dialog. Eventuelt jer imellem, der sidder derude. Jeg vil kunne bidrage i forhold til at følge op. Og det betyder, at der måske kan komme en tråd, som kan være til inspiration for alle jer, der har siddet og lyttet med derude. Så tusind tak.